VM 2026 er lige rundt om hjørnet, og Danmark har ikke kvalificeret sig. Brian Rimer! Men sådan er det bare, det skal alligevel nok blive mega fedt. Og som I kan se på dagens titel i dag, skal vi forudsige VM 2026. Eller vi skal i hvert fald gøre et forsøg på det. Det bliver nok ret svært. Men vi starter her i gruppe A, som består af Mexico, Sydkorea, Sydafrika og Tjekkiet. Og selvom det her det måske ikke er den sværeste gruppe, og med de bedste nationer, så tror jeg faktisk alligevel godt, at nogle af de her nationer kan komme okay langt. Og jeg skal nok også sige, at jeg har virkelig gennemtænkt mine predictions her. Altså, jeg har alle faktorer i hovedet. Vi snakker klima, vi snakker miljø, vi snakker det hele. Så at Mexico er en af værtsnationerne, giver dem nok en lille fordel, og de er egentlig ret gode. Så jeg tror, de kommer på en anden plads. Sydkorea får faktisk førstepladsen. Og så er jeg lidt i tvivl om de her to nationer her. Tjekkiet er egentlig ret gode. Sydafrika har i den over, så jeg tror faktisk måske godt, de kunne få en tredjeplads. Og så Tjekkiet, de får fjerdepladsen. Womp womp. Gruppe B derimod kunne godt blive lidt svær. Jeg vil faktisk sige, at gruppe A er nok stærkere end gruppe B. Men vi har Canada, Schweiz, Katar, Bosnien og... ja, for at være helt ærlig, det kan godt være, at Canada de er en af værtsnationerne igen, men jeg tror bare Schweiz. Europæisk bias, I don't know. Men jeg tror helt ærligt, at Schweiz de kommer til at gøre det bedre, og nu begynder jeg at blive lidt i tvivl. Jeg ved ærligt talt ikke, hvor god Bosnien er, men jeg kunne forestille mig, at de godt kunne gøre det godt. Canada får tredjepladsen, og så Katar. Ja, umuligt, de kan gøre det godt. Og så kommer vi over i gruppe C, og der er en grund til, at den er markeret som strong. Altså, jeg tænker, vi alle sammen går med på. Brasilien kommer højst sandsynligt på førstepladsen, Marokko derefter, Skotland, Haiti. Altså, den er ret straightforward. Jeg tror ikke, der er så mange, der er uenige med mig der. Men hvis I nu er uenige, så må I gerne gå ned i kommentarerne lige og skrive, hvem I tænker, der kommer til at vinde VM 2026. Men nu når I også er der, så må I gerne give videoen et like og subscribe til kanalen, fordi hey, jeg ved godt, jeg siger det altid, men nu er vi fandme tilbage. Vi er også tilbage på predictions nu her, hvor vi i gruppe D har USA, Paraguay, Australien og Tyrkiet. Og den kunne faktisk godt være lidt svær. Jeg tror faktisk helt ærligt, at USA som værtsnation nok godt kan få førstepladsen, så den er ret straightforward. Men jeg vil faktisk sige, at de tre andre her, de er ret lige hinanden. Mange har altid Tyrkiet som en dark horse, men de skuffer rent faktisk altid. Så jeg kunne godt være lidt vild her faktisk sige Paraguay på andenpladsen, Australien og Tyrkiet. Jeg tror faktisk Australien godt, og så Tyrkiet på fjerdepladsen. Ja, men så er det gruppe I, som er Tyskland, Ecuador, Elfenbenskysten og Curacao. Og I kan allerede se der, jeg har puttet Curacao på førstepladsen. Det er selvfølgelig en joke. Vi har Tyskland på, førstepladsen. Curacao, umuligt. Får de overhovedet point? Jeg tvivler. Men Ecuador, Elfenbenskysten, den er måske lidt åbenlyst. Elfenbenskysten på andenpladsen og Ecuador på tredje. Altså gruppestadien er selvfølgelig svær at forudsige, fordi alt kan ske. Vi ved ikke, om der er nogle nationer, der ikke er der. Men bare roligt, vi skal nok også prøve at se, om der skal komme nogle overraskelser, fordi der kommer altid overraskelser. Og her kunne gruppe F faktisk godt være en af dem, der laver nogle overraskelser, hvor vi har Holland, Japan, Tunesien og Sverige. Og jeg vil sige, at den her gruppe her, den er virkelig tæt. Mange vil måske på papiret sige, at det er Holland, men jeg tror faktisk Japan kunne godt gøre det. Men så synes jeg faktisk, det begynder at blive lidt svært, for ja, altså Holland, de skal nok gå videre. Jeg tror dog bare måske kun de gør det på en tredjeplads, hvor vi så måske tage Tunesien på tredjepladsen, og så Sverige på fjerdepladsen. Wom for vores svenske venner. I går ikke videre. Den her gruppe derimod er nok lidt mere straightforward. Belgien kommer højst sandsynligt på førstepladsen. De plejer altid at gøre det sindssygt godt, men må ikke de kan gå videre fra en gruppe med Belgien, Iran, Egypten og New Zealand. Det tænker jeg godt, de kan. Men så kan man spørge sig mere, hvem der så ellers kommer til at gøre noget. Og der tror jeg bare, Iran kommer på anden, Egypten på tredje, og så New Zealand på fjerde. Fordi New Zealand, hvem har de? Chris Wood. Det er basically det. Og så har vi gruppe H, som er Spanien, Uruguay, Saudi-Arabien og Kap Verde. Og der tænker jeg bare, Kap Verde ikke også. De kommer i hvert fald ikke på førstepladsen. Nej, det gør Spanien, men så Kap Verde prøver ikke at hoppe ned på fjerdepladsen. Og så tror jeg bare, at den er ret simpel. Den har måske Uruguay, Saudi-Arabien kunne måske godt få andenpladsen, men jeg kan egentlig ærligt talt godt lide Uruguay. Jeg havde dem så også til at overraske sidste VM, og der gjorde de det ikke sindssygt godt, så I don't know. Ja, yeah. Men vi skal videre til gruppe I, som er Frankrig, Senegal, Norge og Irak. Og igen, det her det er faktisk en meget svær gruppe. Jeg tænker surprise, at Frankrig nok skal komme på førstepladsen. Og så får vi helt altid, tænker jeg måske Senegal, de godt kunne komme med noget. De har egentlig et godt hold, et lidt ældre hold, men de har også nogle spillere som Ilman Ndiaye. Jeg tror faktisk godt, at han kunne komme og overraske her. Så Norge, Holland, Ødegaard, overraskende nok kommer de nok på tredjepladsen, og så Irak på fjerde. Og vi skal egentlig også lige huske at være opmærksom på de her tredjepladser der, fordi der er alligevel 8 tredjepladshold, som kommer til at gå videre. Altså der er 48 hold i alt. Det er vildt, hvor mange hold der er med. Og så kunne Danmark ikke engang kvalificere sig. Så lige nu der skal vi nemlig rangere tredjepladsholdene og tænke, hvem der kommer til at gå videre. Og der skal vi lige tænke på alle de hold, de kan møde og sådan noget. Vi skal i hvert fald være opmærksom på det. Det er det, jeg prøver at sige. Men vi går videre til gruppe J, Argentina, Australien, Algeriet og Jordan. Og jeg tænker, at det er egentlig bare sådan, at vi kører lige 3 på strip. Der bum. Den er ret lige til. Altså Argentina, Messi sidste dans. Hvorfor ikke? Men når vi snakker om sidste dans, så kommer vi til gruppe K, som har Portugal med Cristiano Ronaldo selvfølgelig, Colombia, Uzbekistan og DR Congo. Og altså, surprise, Portugal selvfølgelig på ikke på tredjepladsen. Portugal selvfølgelig på førstepladsen. Jeg tænker, Colombia, hvorfor skulle de ikke få andenpladsen? Og så har vi Uzbekistan og Congo. Og Uzbekistan, nævn en spiller fra
Jeg har måske ikke så meget ball knowledge, men jeg kan i hvert fald ikke nævne særlig mange fra Kongo. Men alligevel tror jeg faktisk godt, at de måske kunne få en tredjeplads for måske en sejr mod Uzbekistan eller et andet, og så er Uzbekistan sjovt nok på fjerdepladsen. Men så kommer vi først til den sidste gruppe, som er gruppe L, og der kommer nok ikke til at blive taget særlig mange L'er i den her gruppe her, men vi har England, Kroatien, Panama og Ghana. Altså i hvert fald England, Kroatien og Ghana, vi har alle tre sige er solide nationer. Kroatien dog, kommer vi ind på, kommer ikke til nok at være mega stærke, fordi jeg tror England kommer på førstepladsen. Og så tror jeg faktisk helt ærligt, Ghana, de har en god core, de har faktisk et meget interessant hold. Jeg kan virkelig godt lide deres hold, så jeg tror de kommer på andenpladsen. Kroatien kommer nok til at gå videre fra gruppen. Panama, måske kan de få et point, men jeg tror i hvert fald Kroatien får tredjepladsen, og ikke Panama. Men vi snakker om tredjepladsholdene, og her er de 8 hold, jeg så tænker, der kommer til at gå videre. Jeg tænker, alle de her hold her kommer enten til nok at få en uafgjort og en sejr, eller i hvert fald mindst en sejr i deres gruppe på en eller anden måde. Så ergo er det Canada, Skotland, Holland, Kroatien, Algeriet, Norge, Saudi-Arabien og Egypten, der går videre. 8 hold bare for at komme på tredjepladsen. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Så Sydafrika, Australien, Ecuador og Kongo, womp i det svære ude. Men vi kommer til runde 32 nu, som vi sjovt nok godt kan se. Og den første kamp er altså mod Mexico og Bosnien-Herzegovina. Og Mexico er igen en af værtsnationerne, så helt ærligt, jeg tror faktisk godt, at Mexico de kan tage den her. Så har vi så Tyskland mod Skotland. Det er nu, vi lige så stille måske begynder at få elimineret nogle af de der nationer, hvor man slet går de videre eller ej. Skotland har jeg til at gå videre som en tredjeplads nation, og jeg tænker så Tyskland. I Tyskland, de har stadigvæk en sindssygt god trup. Ja, der er nogle lidt ældre spillere, men de har også en ny generation, der er ved at komme igennem, som også er fuldstændig vanvittige. Jeg ved ikke, hvorfor jeg vafler så meget. Selvfølgelig går Tyskland videre. Det her matchup derimod kommer nok til at blive lidt svært, i hvert fald hvis jeg har ret i mine predictions indtil videre. Japan, en af mine favoritter, jeg kan virkelig godt lide dem. Marokko derimod havde et sindssygt godt AFCON. De var også sindssygt gode sidste VM, men for mig ærligt, der er en grund til, at jeg har Japan som en af mine dark horses det her VM. Så jeg tror faktisk, at Japan de slår Marokko ud, men ærligt talt, den kunne gå begge veje. Den er basically 50-50, den her. Matchup 76 derimod er nok lidt mere lige til. Det er Brasilien mod Tunesien, og selvfølgelig så tager Tunesien den er åbenlyst Brasilien. Altså, hvad skal der ske? Skal Neymar vinde det hele, eller hvad? Jeg tager selvfølgelig Brasilien. Altså igen, det er en, der er lidt åbenlyst, men come on, der er en grund til den åbenlys. Så jeg gider ikke høre noget med, der er folk, der er sådan her, nå, du tager kun de kedelige valg og sådan noget. Altså, jeg har da også nogle spændende valg. Holland på en tredjeplads i gruppen, den er da spændende. Men der er en grund til, at de er kedelige valg, og det er fordi, det også er de sikre valg. Men igen, der er vel nogle opsæt en gang imellem. Altså, Japan vinder over Marokko. I don't know. Men så har vi nok på papiret et af de første sådan store matchups i form af Frankrig mod Holland. Igen, alt ud fra, om mine predictions egentlig er korrekte. Men vi kan godt sige, at vi har Frankrig mod Holland her, og jeg havde Holland til at gå videre på en tredjeplads. Frankrig, det er Frankrig. Frankrig, Mbappé, Dembélé og Liar. I videre, kom med det. Og så har vi faktisk et afrikansk matchup her i Elfenbenskysten mod Senegal, og jeg kan egentlig godt lide begge de her nationer. Men for at være ærlig, Senegal, jeg tænker, de tager den. Det kan godt være, at Elfenbenskysten har nogle gode spillere og sådan noget, men på en eller anden måde, det kan godt være, det bare fordi ideen om Senegal bare kan i den, men jeg tror sgu helt ærligt bare, de går videre. Den her kamp her derimod er lidt interessant, I guess. Altså, jeg tænker, hvis jeg skulle sådan vælge en VM-kamp at se, så vil jeg da hellere i hvert fald se Frankrig mod Holland, end jeg vil se Sydkorea mod Saudi-Arabien. De kunne godt overraske Saudi-Arabien sidste VM, der vandt de vitterligt over Argentina, der endte med at vinde det hele. Men jeg tror helt ærligt, at Sydkorea, de tager den her. Så vi har faktisk både Japan og Sydkorea videre, hvilket er en smule interessant faktisk. Men der er mange kampe nu, så jeg holder mig lige fra at vafle alt for meget. England mod Norge. Den her kamp her kunne jeg forestille mig faktisk bliver en lille smule svær. Jeg var forestille mig, at den bliver tæt. Men det er England. Hvorfor skulle de ikke kunne gå videre? Og det her matchup er faktisk lidt spændende. De to værtsnationer i USA mod Canada mod hinanden. Og jeg tænker, at vi går lidt hurtigt igennem de sidste runde 32 kampe, fordi det er runde 32, whatever. Så USA og Canada, jeg tænker USA går videre. Prøv at de har betalt dommerne, de har våben, de har alt muligt. Hvorfor skulle de kunne gå videre? Belgien mod Algeriet derimod, interessant matchup. Vi har snakket om, at Belgien ikke er sindssygt gode, når det kommer faktisk til ting, der altid står forventninger til dem. Men ja, de skuffer egentlig altid. Så har vi også Algeriet. I don't know, det er Algeriet. Så jeg tror faktisk, Belgien, de går videre, men jeg tror faktisk godt, de kunne have lidt problemer med det. Colombia og Ghana igen, faktisk et tæt opgør, og der er ikke så meget at snakke om i forhold til den her kamp. Jeg tror faktisk, Ghana, de godt kunne gå videre her. Ja, det tror jeg sgu. Spanien mod Østrig, eller der står så overstyr der, men det er Østrig. Altså Spanien har de ikke en alt for god nation til at gå videre. De har et alt for godt hold. Lamine Yamal. Skal jeg sige mere? Selvfølgelig så går Spanien videre. Schweiz mod Egypten derimod. Skodopgør. Mega kedeligt. Så vil jeg da hellere se Colombia mod Ghana. Men altså, ja, de har Salah, men er det nok? Jeg tror, Schweiz har en bedre core her, tror jeg, til at gå videre. Men ikke en kamp, der sådan er noget at råbe højt hurra for. Argentina mod Uruguay, altså det er to sydamerikanske nationer. Uruguay, I ved godt, jeg kan godt lide dem, der har jeg jo tydeligvis sagt. Men rører Messi og Argentina ud til dem. Umuligt, de gør det. Det tror jeg så ikke på. Altså, det kan kun være Argentina, der vinder den, right? Så har vi Portugal mod Kroatien, og jeg har jo sagt allerede tilbage i gruppespil, jeg tror ikke, Kroatien kommer til at gøre det mega godt. Men, I mean, come on.
Må ikke, at Portugal de tager den. Og så har vi Paraguay mod Iran, hvilket er en skodkamp at slutte runde 32 af på, fordi der er jo ikke nogen af de her hold, der kommer til at gøre det sindssygt interessant. Men ved du hvad, giv den til Iran. Jeg kan godt lide tanken om, at Paraguay gør det, men Iran, come on. Og så er vi nået til runde 16 nu, og de her nationer, der er tilbage nu, er lidt interessante faktisk. I hvert fald første opgør her er Tyskland mod Frankrig. Vi får altså allerede en stor nation ud. Frankrig har allerede slået Holland ud ifølge mig, og ved hvad? Ja, det er Frankrig. Det er kedeligt valg, men må ikke de slår Tyskland ud. Mexico mod Japan derimod er, by the way, et fedt opgør faktisk. Oprigtigt, jeg kan virkelig godt lide det opgør. Jeg tror, det kunne blive en rigtig god kamp. En af grunden giver det sådan en rigtig traditionel VM-matchup. Den er faktisk svær. Mexico, værtsnation, hvorfor ikke? Japan. Ja, jeg kan godt lide Japan. Så ved hvad, lad os bare være kedelige at give den til Japan faktisk. Eller jeg ved ikke, om det er kedeligt, men lad os give den til Japan. Brasilien mod Senegal derimod. Brasilien, okay. Fokuserer de så meget på, at Neymar skal gøre ting? I don't know, altså jo, hvad har de? De har Vinicius, Casemiro. De har sgu et alt for godt hold. Jeg prøver faktisk virkelig at sidde og komme med argumenter for, hvorfor Senegal skal gå videre. For jeg vil oprigtigt gerne have, at Senegal skal gå videre. I hvert fald Brasilien går videre. Desværre, jeg vil også gerne have, at Senegal faktisk skal videre. Sydkorea mod England. Og kommer min asiatiske bias til at overgå, at England de går videre. Altså England, de har selvfølgelig ikke Southgate med, at vi ved ikke, hvad Tuchel han kommer til at gøre. Vi ved ikke om det her. Nej, det er jo ikke et særlig godt hold, han er med faktisk, for at være helt ærlig. Men England, de gør det sgu nok alligevel. Og så er der Ghana mod Spanien, og igen, jeg vil jo virkelig gerne have Ghana gå videre. Men det er en alt for god spansk nation, vi har her. Altså, come on, de er alt for gode. Vi så dem til EM sidste gang, de var alt for gode. Og hvis de spillede, som de gjorde der, truppen har ikke ændret sig markant, så vinder de sgu Ghana. USA mod Belgien derimod. Jo, ved hvad, lad os gøre det. Det er nok en lille upset faktisk. Jeg kunne godt forestille mig, at det er en lille upset. Jeg tror faktisk, at USA, de kan slå Belgien ud. Det kan godt være, at det bare er noget, at det er noget værtsnation og sådan noget. Og det er det også. Men når det er USA, der er værtsnationen, det må jeg gøre i et eller andet. Men Argentina mod Iran, er det nu, at The GOAT han skal ud? Han er faktisk ikke The GOAT. Ronaldo er min GOAT. Og en af grunden igen, jeg har virkelig lyst til at lave den form for upset. Altså ligesom Ghana, Spanien, ligesom USA, Belgien. Men umuligt. Jeg tror ikke på det. Og så den sidste runde af 16 kamp, Schweiz mod Portugal. Ja, altså, Portugal. Hvad skal jeg sige? Altså, de har en sindssyg midtbane. Ronaldo, hvis han lige får egoet lidt ned, hvilket ikke kommer til at ske, så går de selvfølgelig også videre. Og så begynder det altså at ske, vi snakker kvartfinalerne. Og første opgør, Frankrig mod Japan. Og jeg tror så desværre ikke, at mit japanske bias, det kan holde så meget mere. Frankrig, de går altså videre. Og så er det Spanien mod USA, og USA skal jo bare være glade, for de er nået så langt. Dog tror jeg ikke mere, at pengene rækker til, at de kan betale dommerne mere. Ikke nok til, at de kan slå Spanien i hvert fald. Altså, det er Spanien. Come on. Brasilien mod England derimod, det bliver et interessant opgør. Det er faktisk sådan store kvartfinale opgør, hvilket er sjovt. Jeg ved ikke, om det er et opsæt, det her. Men England vinder 5. mod Brasilien. Det kan godt være, det er bare medierne og sådan noget, men jeg tror helt ærligt godt, at England de kan vinde over Brasilien. Jeg tror det helt ærligt. Og gud, det er endda kamp nummer 100. Argentina mod Portugal. Jeg kan allerede se aviserne for mig. Altså, jeg er faktisk rimelig fast på, hvem jeg tror, der vinder den. Jeg tror faktisk oprigtigt, at Portugal kommer til at vinde den her. Jeg tror ikke, Argentina og Messi har, hvad kan man sige, evnerne og færdighederne til at kunne slå det nuværende Portugal-hold. Jeg tror oprigtigt i hvert fald nok, de er en af store favoritterne. I hvert fald i min bog, og det er min prediction, så hey, jeg bestemmer. Men nu er vi altså kommet til de store kampe her, hvor alle de begynder at tune ind nu. Semifinalerne, første opgør, Frankrig mod Spanien. Jeg tror faktisk oprigtigt, at Frankrig godt kunne have et lille problem i form af Mbappé. Jeg gør med på alle de der, Mbappé han er diktatoren og sådan noget, men oprigtigt, jeg tror, problemet der kommer fra Frankrig, det er, at Mbappés ego, det bliver for stort sjovt nok. De kommer til at have en intern kamp i forhold til Mbappé mod Dembélé. Mbappé han ved godt, hvis Dembélé, han kommer til at shine til det her VM her, så kommer han højst sandsynligt nok til at få en Ballon d'Or mere, fordi han også gør det godt med PSG i Champions League, ikke så meget ligaen. Der får han ikke spilletid. Og selvom det kan være godt, tror jeg også, det kommer til at være for dårligt. Og jeg tror bare, Spanien, de gjorde det sindssygt godt til det EM der. Det gjorde Frankrig så for den sags skyld også, men jeg tror helt ærligt, Spanien, de kommer til VM-finalen. Jeg tror ikke, at Mbappé og Dembélé og sådan noget, jeg tror, det bliver et problem. Mbappé kommer til at blive alt for solo, mere end han allerede i forvejen. Ja, jeg tror, at det her det kommer til at ske. Det andet opgør her bliver dog også interessant med England mod Portugal, så vi kan se lige ovenover den vej, hvis jeg peger rigtigt. Så England, de slår Brasilien ud, Portugal slår Argentina ud. Det er altså to af de bedste sydamerikanske nationer, de har slået ud hver især, hvor Portugal, vi kan lige så lidt snakke om det nu. Ronaldo, jeg tror ikke, det er ham, der kommer til at trække hold op, selvom det er Ronaldo, men og det er et argument nok, mange de kommer til at bruge. Vi snakker på den midtbane der. Bruno Fernandes, João Neves og Vitinha. Hvad mere er der kunne bruge som argument? Jeg tror oprigtigt, at Portugal de slår England ud. Og så, hvis vi ruller ned,
Vi kan så ikke se det hele. Men hvis jeg så går med kameraet ned her, så kan vi altså se, at vi har sådan en finale mod Spanien og Portugal. Kigger vi på spillerne, vi har taget Portugal og deres midtbane. Offensivt er de jo egentlig også skarpe, men Spanien også, ja, vi har nævnt ham, Lamine Yamal. Altså, det er jo allerede et argument nok i forvejen. De har Pedri. Der er også sindssygt god John Garcia, hvis det er ham, der får lov til at stå på mål. En vanvittig målmand. Det her, det er basically en 50-50. Jeg tror, på papiret, så er Spanien faktisk nok lidt favoritter, men med det sagt, søndag den 19. juli 2026, der tror jeg helt ærligt, at Portugal, de kommer til at løfte VM-trofæet. Ronaldo, han får simpelthen sin VM. 18% af dem, der har været herinde, tror faktisk Portugal, de vinder VM. Interessant. De er faktisk rimelig gode favoritter. Men det er dem, jeg tror, der kommer til at vinde. Portugal, Ronaldo får han etableret sig som en GOAT sammen med Messi. Jeg vil nok mere argumentere for, at han egentlig allerede er. Men jeg vil i hvert fald sige mange tak, fordi du så med på dagens video. Vi er tilbage, boys. Let's go! Men jo, mange tak, fordi I er med. Husk at like og subscribe. Hej hej!